prøv at høre. Nu skal du høre planen her. Mig og Alex, vi går ind, og så ringer vi på det der hus der. Så løber vi, og så skal du så gå og lade som om vi skriver, og så skal du også filme hende imens, hvis hun er så hjemme. Du skal lade som om, altså hun skal bare tro, at du skal være en helt anden. Og det her ikke, det er Milos, og det her, det er Alexander. Ja. Er du klar? Er du klar? Er du klar? Yes. Okay. Okay, wow, det gik ikke lige på det der hus. Der var ikke nogen hjemme. Nu går vi i det der hus. Og der er vinduer og så videre, så det kan godt blive optaget. Og så bliver og vi har med sammen. Ja, er du klar? Yes. Er du klar? Klar, vi nu. Okay, guys. De der 2 gutter der, de skal derhen. Så kan vi få en bedre position. De skal derhen. Se nu. Hej. Skib der. Kom der nogen? Kommer der nogen? Tror jeg ikke. Kommer der nogen? Nej. Hvad? Okay, guys, det der skete, det var, at der kom en dame ud, men vi fik desværre ikke se hende.